jumping up. Thank you.
Det er rigtigt sød. Hun gør slet ikke noget. Gør hun ikke noget? Nej, det gør hun ikke. Det kunne også huske, men jeg rørte bare hele tiden ved hende. Ja, hun kan godt lide at blive rørt med. Jeg føler det godt. Ja, jeg kan godt lide det. Jeg kunne godt huske, jeg rørte Patty lige der. Ja, jo, det gør jeg i hvert fald. Jeg har desværre ikke noget. Det smuser bare til mig. Nu er min tur. Den er bange. Den har ikke lært noget endnu. Jeg husker en kat, jeg havde. Det var nede i hånden og gemt efter hele dagen. Der er mange skidt. Hvordan får det så mange skæg? Det gør geder bare. Er det en, jeg kunne huske, en pige eller en dreng? Det er en dreng, ja. Peanut, ikke? Jo, peanut. Du ligner også en peanut. Okay. Hvor jeg tror, at han vil mælk. Hun ligner en, der krabber ud. Ja, det gør hun altid. Hun er baby, der. Hvorfor gjorde den det? Det blev bare lidt for skrækket, tror jeg. Måske er det, fordi jeg ikke kunne have. Det er hende, der bestemmer over de andre. Er det hende, der bestemmer over de andre? Ja. Så hvis hun kommer, så går de andre væk. Okay. Så. De gør ikke noget. Bare